Går du og drømmer om sådan en ny Multi-One vindlæsser her, så har vi lavet et fantastisk tilbud på en Multi-One 7.2K. Det er en maskine med en egenvægt på 1600 kg, 26 hestes Kubota dieselmotor. Den har teleskoparm og løfter et ton på en palle. Sådan en fin maskine her har vi lavet en kampagnepris på 235.000 plus moms. Og ikke nok med det, så har vi et fantastisk tilbud på finansiering med 0% i rente. Så pris for 2742 kroner per måned. Det bliver ikke billigere. Var det noget for dig, så giv os et kald på 30 71 31 58. Så har vi en maskine til dig.